dag er det Tulles fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun er så rar og gaver for, og Karsten falder nok en tår, når han får chokolade punch med kager til. Og snart så holder I en fest. Hurra, hurra, hurra. Der kommer vi som jeres gæst hos jer. Man har det allerbedst med sjov og fest, og hvad der ellers hører til. Tillykke søde Tullemor. Hurra, hurra, hurra. Vi ønsker jer en glæde stor, at lykkeligt i samme bord, med dejlig chokolade og med kager til. Skål og tillykke, Tulle!